Jeg ved det ikke! Hvad ved du? Jeg ved det ikke. Hej Rasmus. Hey Ray. Jeg tror du sagde, du ville gå på Facebook. Det gør jeg også. Face. Okay, undskyld jeg forstyrrede. Hvor mange gange skal jeg sige til dig, at du ikke skal paudere Niklas Bentner? Det er Gangnam Style, din idiot. Så hold dog op med at være en gentleman.